Hej, velkommen til ugens energiupdate for uge 20. Det allerstørste tema, der kommer til at handle om i den her uge, det er den fuldmåne, vi har, der ligger i skorpionens tegn. Så den vil jeg komme ind på. Jeg kommer også ind på de 2 transitter, vi har i løbet af ugen, og til sidst så vil jeg trække nogle kort til jer, så bliver hængende. Vi starter med, at allerede her mandag, ugens allerførste dag, der har vi en fuldmåne i skorpionen. Og det ligger altså en ret stor power i især emotionel dybde. Fordi selve fuldmånen kommer med den her kæmpe lyssøjle på dine mørke sider, på dit indre barn, på mørket, der bliver lyst op, right? Og vi ved, at cirka 4 dage før og 4 dage efter en fuldmåne, der kan du mærke poweren. Så allerede nu, når du hører den her, så ved jeg, at du kunne mærke det i nogle dage. Det, der præcis kommer til at ske her, det er, at skorpionen bliver lyst op. Og skorpionen er et vandtegn, som har noget med følelser at gøre. Og så har det virkelig noget dybde, så noget dyb emotionelt, der skal kigges på, der skal arbejdes med, der skal røres ved, for at det kan dø, så der selvfølgelig kan komme noget nyt. Det er jo det, der har været temaet de sidste mange uger. Død og genfødsel. Så den her gang, venner, der kommer det til at handle om dine emotioner. Du kommer til at opleve, at der kommer mennesker, situationer eller titler i dit liv, som kommer til at ændre sig. Og der kommer til at ske nogle skifte i, når det ændrer sig. Det kan være, at der er en, der agerer på en speciel måde, en anderledes måde, som bringer noget vrede, noget frustration, noget... Nu er det kraftedeme nok oppe i dig. Vær opmærksom på det her. Det kan også være, at din egen titel, den bliver sådan lidt... jeg bliver udfordret på, at jeg er denne her profession eller den her maske. Det er alt fra at være mor eller far til ikke at være det. Men det kan også være den karrierestige, du har, at der er et eller andet her, der er sådan... Nogen, der stiller spørgsmålstegn ved det på en anderledes måde. Måske det er dig selv, der gør det. Hvor du ved, at der er også noget her, du skal kigge på. Men det kan også være dine besiddelser. Det kan være dit hjem, din bil, andre ting, du ejer. Som enten går i stykker, eller bliver stjålet, eller noget andet. Som du har alt sammen en emotionel respons på. Og det er her, du har 2 opgaver. Det første, det er ikke at reagere, men hæve dig op over situationen og kigge nysgerrigt på den og så sige, hold da op, der er faktisk en gave til mig her. Der er noget mørke, der bliver lyst op fra fuldmånen. Så i stedet for at reagere, så går du til nummer 2, det er at spørge dig selv, hvornår i det her liv er denne her emotion skabt? Du skal altså tilbage i tiden for at finde ud af, hvad var det, der skete tidligere i dit liv, som gjorde, at du skabte en følelsesblokade, du blev vred, eller du satte dig ned, at sådan her så vil jeg have det, eller sådan her vil jeg ikke have det. Og så kom tilbage og besøg den, forløs den, og så kom tilbage i nuet. For der var en grund til, at du gjorde det dengang. Det hedder healing. Der er en grund til, at du satte dig skabte den her blokade for at overleve, for at læne dig op af en rolle, fordi det var det, du manglede i dit liv, eller besidde dig den her ting, for det var det, du troede, der ville gøre, at du kunne komme over nogle obstacles i dit liv. Men nu er det på tide, at du også giver slip på den overbevisning. For det, den her tid, den skal lære os, det er, at der slet ikke er noget uden for os, som giver os det, som vi har inde i os. Men vi har lært den conditioning, at vi skal have det, vi skal være det, vi skal være sammen med de her mennesker, for at jeg bliver fyldt op. Men alt det, du bliver fyldt op med, det er allerede i dig. Så det er en universel tema, vi alle sammen er igennem, og det kommer der virkelig fokus på med den her fuldmåne lige nu. Det håber jeg, du kan bruge til noget. Det næste, jeg vil komme ind på, det er de 2 transitter, og vi starter med at komme ind i det Human Design Transit, gate nummer 23, som du allerede blev præsenteret for i uge 19. 23 kommer med en knivskarp kommunikation, og det kommer med sådan en... Den får jo hjælp af Merkur, der også giver noget energi til noget kommunikation i dit liv, som om der er noget, du længe har arbejdet på, eller gerne vil kommunikere udad til. Og det kan være hvad som helst. Det kan være din måde at kommunikere på som mor. Det kan være en bog, du er ved at skrive. Det kan være den måde, du er på din Instagram, eller for mit eget vedkommende, så er det at dele min historie til den her Heart Talk på tirsdag i næste uge, som jeg håber, du vil være med til en times online snak, hvor at jeg deler et kapitel af min bog, jeg er ved at skrive, som handler om den her energi, forandring, der er. Hvilket jo går i rød tråd med den her podcast afsnit, ugeupdate, jeg laver her. Så der er noget omkring at kommunikere noget knivskarpt, for nu er det på tide. På torsdag den 15. der ændrer transit 23 sig til transit 8.
Transit 23 lå nede i dit GPS-center, altså dit G-center i Human Design. Så det har virkelig noget med retning at gøre i dit liv. Gate 8, den ligger oppe i dit halschakra. Og den ligger lige i midten og går faktisk ned mod GPS'en. Kan du huske, vi sidste uge talte om gate 1? Ja, den går imod gate 1. Og gate 8, som bliver lyst op fra på torsdag, den handler om at være influerende. Den hedder også influencerne. Og jeg har den jo selvfølgelig lyst op i mit definerede halscenter. Så fra på torsdag får du simpelthen hjælp til at influere andre med din kommunikation. Så det gør en rigtig god rød tråd med den 2'er til den 23'er til den 8'er, der er lige nu. Så du får hjælp til at være knivskarp, at kommunikere og nu også influere. Så der ligger virkelig et godt kommunikations-power-flow til os. Og vi bliver nødt til at bruge den, fordi den er her til at rykke på os. Den er her til, at vi finder indad, så vi tør stå i en verden, hvor det hele også er i transformation. Så kæmpe anbefaling fra mig til jer. Så er det på tide, at vi lige trækker. Jeg føler, at vi skal trække 2 kort i dag. Et til dig, som har lyttet med nu her i 6 minutter, og bagefter et til lysarbejderne, altså os, der går en lille smule foran alle andre for at skabe lidt mening med, hvorfor vi skal ligesom have de slag, vi har. Det her det er et kollektivt kort, til, ikke kun til dig, der lytter med, men også til dine medmennesker omkring dig. Din arbejdsplads, din familie i denne her uge 20. Giv mig et tydeligt kort til alle der lytter med. Jeg vil gerne bede om et tydeligt kort. Mere tydeligt, tak. Jeg plejer at blande dem indtil et springer ud. Nogle gange er der nogen, der drejer, og jeg føler, at de gerne vil sige noget, men jeg vil gerne have et højeste, tydeligste kort til alle dem, der lytter med. Der var nemlig et, der sprang ud. Okay. Så der ligger noget her omkring energi, og der ligger noget imellem at væren og gøren. Kortet, jeg trækker til jer nu, hedder balance imellem det feminine og den maskuline energi. Der står her, giv din feminine side lov til at inspirere dig kreativt, og lad den maskuline side give dig selvtillid. Så jeg føler, at det, du skal kommunikere i den her uge, det du arbejder på i den her uge, det handler om, at det kommer virkelig indefra. Forstår du, hvad jeg mener? At når jeg går på online-scenen til min Heart Talk, så er det en hjertesamtale, jeg har med jer. Jeg er der ikke for, at det logisk giver mening, eller det er det, som folk gerne vil høre. Jeg gør det indefra og ud. Og det er den samme inspiration, der er til dig i den her uge. Det er det, du influerer indenfor. Det kommer med den power, fordi det er din sjæls højeste purpose for, hvor du er lige nu. Og det er den, du gerne må kommunikere ud. Og når jeg siger kommunikere, så er det det, jeg mener med det maskuline energi, som er gøren. Det vil give dig selvtillid. Altså tillid til, at det selv, du har, det er reelt. Og vi elsker dig for det. Og du elsker dig for det. Så tillid til, at det, der kommer ud af dig lige nu, det er ægte. Smukt. Det betyder også, at andre mennesker omkring dig giver plads, når de øver sig. Når de giver plads, når de siger, jeg vil gerne lige sige noget, eller deler noget på en ny måde. Support. Bliv en del af det. Hjælp dem til at få den her anerkendelsen til, at de kan bygge en lille smule selvtillid også. Også selvom det er en lille smule 3D-verden eller ego-verden, vi giver dem. Så like det her. Like den her, mens du lytter på den nu, og vis mig, at du lytter på den. Del den med dine venner. Ind og subscribe på min kanal, så jeg får lyst til at gøre mere, forstår du? Så får jeg også lyst til at gøre det til dig, og sådan er vi et samfund, der kan løfte hinanden op lige nu. Sidste kort, det er til os. Det er til alle lysarbejdere. Bum, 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 bum. Nemlig være autentisk. Og jeg får meget igen den maskuline, feminine, yin og yang, gøren, væren. Men her der handler det om naturlig skønhed og autenticitet. Naturlig skønhed og autenticitet. Kan du se, hvordan hun fint holder og krydser også det lyse og det mørke, fuldmånen og solen. Vær dig selv, som Gud har skabt dig. Naturlig, attraktiv og elskeværdig. Indeni og udenpå. Så jeg synes, det er i forlængelse af alt det andet. Så bliv ved med at gøre, hvad det er, du gør. Kære sjæl, kære menneske. Kære søster, kære veninde, kære lytter,
kære mand, hvis jeg er så heldig, at jeg har nogle mænd med på den, ønsker jeg en fantastisk uge. Det hedder uge 20, og vi ses igen om en uge, når jeg kommer med den næste update til jer.